Nu har du simpelthen muligheden for at købe den ultimative guide. Jeg har to ting, jeg skal fortælle jer om det her. Et, så kan I købe den her ultimative guide. Det skal jeg nok forklare jer om. De næste 3 dage, der får I oven i hatten 30 minutters telefoncoaching sammen med mig. Eller sammen med Bettina, hvis I bestiller inden for de næste 3 dage. Og det er kun der, det tæller. Og vi kan godt se dit telefonnummer, vi kan se din mailadresse, når du har bestilt. Så vi skal nok kontakte jer og tage fat i jer. Hvad er den ultimative guide? Den ultimative guide, der har vi samlet 8 lektioner i 72 videoer om de aller vigtigste ting, du skal vide for at have med din hund at gøre for at lave en høflig familiehund. Og det vil sige, at om det er valp, eller det er gået galt, eller impulskontrol og alle de her forskellige ting, og hundens hjerne. Du er nødt til at forstå hunden. Hvad er det, vi har med at gøre, når det er, at vi har med sådan nogle drenge, som ham her at gøre, og alle mulige andre hunde, jeres hunde. Så alt det, det har vi samlet i 8 lektioner. Du kan gå ind og købe det på nedenstående link, og husk, de næste 3 dage, altså dem, der bestiller de næste 3 dage, de får lige 30 minutter med Bettina og jeg, eller Bettina eller jeg, i telefonen. Så og husk, det er et produkt, som du også kan give i julegave. Men den tager vi derfra. Så god dag, og vi glæder os til rigtig meget at hjælpe jer.